Jeg sidder i en bus. Jeg er 24. Jeg er på vej hjem til min veninde, som jeg glæder mig helt vildt meget til. Jeg sidder ved vinduet, drømmer mig ud i det forbifarende landskab med Tori Armes hamrende hjørne, så alt det er godt. Men så på et tidspunkt føles det lidt underligt med ham, der sidder ved siden af mig. Han har brede overarme, så vi sidder allerede fra starten sådan en smule for tæt, i hvert fald lige efter min smag. Men ja, at man har store muskler og bred ryg, det kan man jo ikke lige gøre for. Og der skal jo være plads til alle, ikke? Også selvom de også de store muskuløse brød. Men jeg læner mig så en smule op ad vinduet for ligesom at give plads. Men ja, det fungerer i starten, men som tiden går, så føles pladsen alligevel mere og mere trang. Som om han vokser ved siden af mig. Han maser sig tættere og tættere på. Sover han måske? Jeg kigger forsigtigt til venstre, for ligesom måske kunne jeg så puffe ham, du ved, en lille smule, uden at vække ham, men han sover ikke. Han stiger bare stift på mig, mens hans ene arm, den stødvis, den bevæger sig op og ned af mig. Så kigger jeg ned, og ja, det er hans pik. Den er tændt og stor, omklamret af en eller anden ivrig hånd. Og pludselig føler jeg mig helt lille og klemt i den der bus. Men så kommer vreden, og så eksploderer jeg. Hvad fanden er det, du laver? Han bliver helt befippet og lyner bukserne ned. Jeg prøver at mase mig forbi ham, og nærmest klatrer over ham for at komme hen til et andet sæde. Jeg nærmest ryster af raseri. Ikke særlig rart at tænke på, at han sidder lidt længere nede i bussen.